Vi har i Comity skulle analysere et webmagasin, og vi har valgt at analysere webmagasinet Engadget. Vi starter ud med at kigge på layoutet, hvor vi synes det passer meget til case-modellen, hvor det er nemt overskueligt, og man kan hurtigt lige skimme igennem det hele for at se, at der er noget, man faktisk gerne har lyst til at læse, og ellers så kan man nemt gå videre. Layoutet det er meget simpelt. Man kan kigge til højre for at finde en masse overskrifter, hvor man lige kan læse hurtigt igennem, hvad sker der her. Og ellers så har de nyeste i midten, og også dem, som er vigtigst. Man kan se på det hele, hvor justerbart det er. Det kan man se på billedet til venstre, hvordan at hvis for eksempel man zoomer meget ind, eller er på en tablet eller sin telefon, så bliver det meget mindre, hvor man kun lige kan se overskrifterne. Og hvis man er på en computer med en lidt større skærm, så har man også noget af teksten nede, hvis ikke det hele. Hjemmesiden benytter sig af brugerfeedback i form af kommentarfelter og et forum. Dette gør, at læserne kan kommentere på nyhederne og skrive deres egen på hjemmesiden. Så lidt om målgruppen. Primært dem, der bruger Engadget, det er formentlig nogen, der er interesseret i gadgets. Og jeg gætter på, at det er der navnet det er kommet. Og så det er nogen, der gerne vil have nogle hurtige nyheder. Altså nogen, der bare vil have et hurtigt overblik. Og så gætter jeg på, at det er mange unge, der også gør det. Og formentlig også mænd. Gætter jeg primært også dem, der går op i gadgets. Det er ofte unge mænd, tror jeg. Jeg er selv en bruger af Engadget. Jeg bruger det, jeg ved ikke om man kan sige, men jeg bruger det rigtig meget, men jeg bruger det ofte til hurtigt sådan at kigge igennem, så der er sket noget spændende nyt. Og hvis så endelig er det, så kan jeg så gå ind og læse noget mere om det, eventuelt finde nogle andre sider, hvor der måske står lidt mere om det. Så jeg har få lidt mere information om, hvad det er, det emne nu her, hvor Engadget det er godt til sådan lige at få et hurtigt overblik og finde ud af, hvad det der er sket, hvad sker der. Men så hvis der også er nogle store events, så er det rigtig godt til lige at se, hvad er det her det er. Og man kan ofte så er de rigtig hurtige til at få lagt op og udnytte virkelig godt det her med, at det er online, så de hele tiden for eksempel tweeter, eller de skriver, eller de har de har sådan i artiklen, altså kan de løbende opdatere artiklen hele tiden. Man kan simpelthen se, hvad der er blevet skrevet senest.